Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg er lige stået op og ja, hvad hedder det? Jeg skal ind og kigge på et Canon-kamera i dag, og så skal jeg bagefter hen til Emma Mathilde. Og ja, fordi hende har jeg ikke været ved i lang tid, og vi har lige fået sommerferie. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer op, men i dag er det lørdag. Og ja, jeg skal lige hurtigt have taget bad og have spist noget morgenmad, og så egentlig bare gjort mig færdig, og så opdater jeg egentlig bare senere. Hej hej. Okay, nu er det sådan noget tid senere. Jeg har fået mit hår, det er næsten tørt, og jeg har fået spist. Nu skal jeg egentlig bare gøre en masse ting færdige og pakke en masse ting og sådan noget, inden at vi kører. Hej, nu er jeg kommet hjem til Mathilde. Det har været sådan en lang tid. Men nu er klokken sådan 2:45, og vi har lige lagt noget makeup. Bare lige hurtigt, sådan vi har det Emma sådan her på. Altså, det er jeg sådan her på. Men ja, men altså, vi vil ikke sådan vlogge sådan så meget, som vi også har gjort i vores andre vlogs, fordi at det har vi gjort sådan hver gang, vi har været hjemme hos hinanden. Nej, ja, hver gang, at vi sådan har sovet sammen, så yes. Og også bare for, at vi ligesom også lige husker sådan at være på en måde sådan lidt. Altså, ikke fordi vi ikke er sammen jo, ja. Men altså sådan det der med, at vi også ikke kun tiden tænker på vloggen. Ja. Så ja, men ja. Ja, ellers går tiden meget hurtigt, når man vlogger hele tiden. Ja. Så. Men hey. Ikke fordi vi ikke kommer til at vlogge. Nej, fordi det er godt. Hej. Hej. Okay, det er sådan noget tid siden, at vi sådan har opdatet. Men altså, vi har lige sådan været, for noget tid siden, har vi været udenfor, og så har vi spist is, og så har, nu er vi på vej hen til Lidl. Vi har også haft sat noget hår. Nå ja, så har vi prøvet at sætte noget hår, og sådan noget, ja. Det har vi taget ud igen. Vi er på vej hen til Lidl, for vi skal lige købe nogle forskellige ting. Chips og ja. Og hvad mere, jo, og sodavand og det hele. Ja, alt muligt, og så, ja, så ses vi bare senere. Hej. Vi har sådan bestemt os for hej. Vi har sådan bestemt os for at gå op til Føtex, og så skal Emma også lige vise min skole. Ja, hendes skole. men ja, så ja. Men så, ja. Det er egentlig bare det vi laver nu, og vi havde også lige spist nogle chips og set et eller andet mærkeligt fjernsyn. Det er mega underligt. Ja, men vi ses bare senere. Hello. Godmorgen alle sammen. Vi er sådan, det er lidt tid, som vi står op, fordi nu klokken sådan 20 minutter over 11. Men, nej, jo. Og hvad hedder det, men vi skal snart til at spise, tror jeg. Og så har vi fået tøj på og få ryddet madrassen væk og alt sådan noget. Og i går, der så vi egentlig bare film, og så faldt vi sådan ligesom lidt i, så gik vi sådan ligesom bare sjovt i seng. Så ja. Men ja, jeg ved ikke helt, hvornår jeg så blev hentet, men det må vi lige se, men ja. Jeg håber ikke, at det er snart. Nej. Og så, vi har egentlig bare gjort os færdige begge to nu. Mm. Og ja, så ses vi bare senere. Hvad hedder det? Nu er vi lige ude og gå en tur. Jeg har Belle, og Emma har Belle, og ja. Så går vi bare. Hej alle sammen, vi har lige besluttet, at vi vil gå i IKEA, fordi, eller tage IKEA, fordi at det vil vi gerne, og så begyndte det lige at dryppe lidt, og nu skal vi bare skynde os, for vi håber ikke, at det sådan begynder at regne. Ja, sådan meget. Så vi ses. Hej. Hej, tak for at I så med.